Så har klokken passeret 11, og jeg vil gerne på vegne af H.C. Andersen Capital byde jer alle sammen velkommen til den her gennemgang af regnskabet for første halvår 2021 fra Skarko. Mit navn er Rasmus Køjborg, og jeg er aktieanalytiker her i H.C. Andersen Capital. Og med mig i dag, der har jeg fornøjelsen at byde velkommen til dels bestyrelsesformand Jens Vittrup Willumsen, og så Group CFO Morten Kofod Jensen, som vil tage os igennem regnskabet. Så i første omgang lige velkommen til jer to. Tak for det. Mange tak, Rasmus. Og naturligvis også velkommen til jer, der sidder og ser med og lytter med. Som sædvanligt, så kan I stille spørgsmål undervejs i chatten nede til højre, og så vil vi adressere dem undervejs til præsentationen eller til sidst, hvor det passer ind. Og som sædvanligt, så optager vi præsentationen her også, og den bliver lagt op på vores hjemmeside efterfølgende. Men med det, så vil jeg egentlig lade jer to, Jens og Morten, tage ordet. Værsgo. Tak for det, jeg lægger ud, og tak til alle sammen, fordi I har valgt at tage tid, uanset om I ser det live her, eller har valgt at følge med på et senere tidspunkt, når det passer. Jeg håber, at vi over det næste kvarter kan give jer et godt og forhåbentlig optimistisk billede af, hvordan udviklingen er i Skarko efter 5 kvartaler, hvor vi har været påvirket af covid. For jer, der ikke har været med, så har en lille dagsorden. For jer, der ikke har været med tidligere, så kan jeg bare lige sige, at Skarko består af 2 virksomheder, Skarko Vibration og Concrete. Concrete bygger betonanlæg, og Vibration bygger anlæg baseret på vibrationsteknologi, og begge forretninger har en stor aftersalgsforretning. Vi er små 200 mennesker og er domicileret i Forborg, hvad hovedkontoret angår, og så har vi 7 datterselskaber, og så har vi, som I kan se her, så fremgår Norden ikke rigtigt, at Norden dækker vi ud af Danmark. Vi har folk på jorden både i Sverige, Norge og i Finland. Vi er ca. 1.800 aktionærer, stort set kun danske aktionærer, og ledelsen og bestyrelsen har næsten en tredjedel af aktierne i selskabet, så det er relativt uforandret. Lad os springe ind i hvad der skete i første halvår. Det føles allerede som om det er noget tid siden, og derfor så har vi jo, kan vi jo se nogle andre ting end det, vi har offentliggjort, og der er selvfølgelig grænser, hvor meget man kan sige om det. Men vi så i første halvår en positiv udvikling over andet halvår i 2020, sådan generelt sagt. Det lyder som en sjov sammenligning, men det er jo det, vi har valgt at gøre i perioden her på vej ud af covid, for at se, om vi stille og roligt rammer de niveauer, som vi kender fra tidligere, og det gør vi definitivt. Andet kvartal i 2021 var også positivt, både i forhold til første kvartal i 2021, men også i fjerde kvartal i sidste år. Og man kan sige, aftersales-forretning i begge forretninger er nu ved at være tilbage på et normalt niveau. Det kan selvfølgelig svinge lidt måned for måned, men niveaumæssigt er vi ved at være tilbage til det, vi kender. Hvorimod i første halvår, så var der stadigvæk, hvad angår anlægssalg, nogle geografier, som stadigvæk gik lidt langsomt. Men det er heldigvis ikke så meget i forhold til, hvad det har været, hvad det var sidste år. Hvis vi tager Concrete specifikt, så kan vi se, at nu er aktiviteten i Norden virkelig kommet op i bedre gear. Vi kan også sende folk afsted, specielt Norge er et af vores store markeder, og der har vi haft svært ved at få folk op. Som I ved, har nordmændene været relativt restriktive, men det har vi nu, og det kan vi se, det kaster noget af sig med det samme, snart vi bevæger os rundt og besøger vores kunder. Det samme med Tyskland og UK. UK, der er godt nok knald på, også Irland. Altså, der er virkelig blevet åbnet op for mange af de projekter, som har ligget i mølposen noget tid. Når man kigger ind i vores Concrete-forretninger, for jer, der har nærstuderet tallene, vil I se, at vores backlog på det her tidspunkt, eller i hvert fald ved udgangen af andet kvartal, var bare altså signifikant lavere, end det var for 12 måneder siden. Og når man tolker det tal, så er det bare vigtigt at sige, at det, vi træffede jo en beslutning noget tid tilbage, hvor vi besluttede os for, at vi var simpelthen nødt til at fokusere på lønsomhed på en anden måde i Concrete, hvis den forretning skulle komme op og levere på et EBIT-niveau på 6-8%, som er vores målsætning. Og vi er heldigvis kommet et godt stykke af vejen og har nu en forretning, som er konsekvent er overskudsgivende, hvilket jo i sig selv har været en rejse. Men det, der er vigtigt, når man kigger på vores backlog på vores anlæg, det er at forstå, at vi har en helt anden tilgang til at vælge de projekter ud, vi kaster os over. Vi er ikke så volumenfokuseret, som vi har været før. Vi er ikke så fokuseret på vores revenue. Vi er fokuseret på at tage projekter ind, så vi kan tjene penge på. Og det er ofte lidt mindre projekter. Vi vil gerne lave store projekter, og de kommer også ind imellem.
men der skal være lønsomhed i dem, og risikoen skal være fornuftig. Man har historisk for mange gange lavet store, flotte anlæg, som simpelthen har taget for stor del af vores kapacitet, og som vi har fået for lidt ud af. Så det vælger vi ofte fra. Og det vil sige, hvis man bliver meget konkret, jamen hvad er så et mindre projekt? Jamen det vil typisk være, vi sælger vores blandere, vi bygger måske nogle af vores standardprodukter, det kan være vores konvejervogn, der kører elementfabrikker, og det er selvfølgelig vores digitale styringssystem, Skakomat. Det er standardprodukter, som vi har en god lønsomhed på, og en kombination af dem betragter vi stadigvæk som lidt mindre projekter, altså hvor vi ikke har mange tredjepartsleverancer. Ofte så er de store projekter, de er jo blandt andet karakteriseret ved, at vi har en hel del leverancer af for eksempel siloer og andre dele, som vi ikke producerer selv, hvor vores dækningsbidrag i sagens natur er lavere. Så det er selvfølgelig en af de ting, som påvirker Concrete. Vi kommer til at selvfølgelig forsøge at få den til at vokse. Vi vil gerne have en større toplinje. Det har vi også en plan for, men den handler til gengæld så om at sælge en hel del flere, lidt mindre anlæg. Så vi er egentlig ret tilfredse med det, vi ser i Concrete, og med den backlog, vi kan se ved udgangen af andet kvartal, og med det, vi har oplevet i efterspørgsel sidenhen, så kan vi allerede nu se, kan vi se året folde sig ud fornuftigt i henhold til vores planer i Concrete. Og vi har øjnene rettet mod 22 nu, fordi vi er tilfredse med det, vi kan se, vi skal have igennem i år. Kigger vi så på vibration, så er det en forretning, som er den, som stadigvæk er en smule påvirket. Vi er tilbage på vores aftersales og reservedelssalg. Vi kan stadigvæk godt se, at der er nogle enkelte geografier, som er stadigvæk er lidt mere besværlige, men de åbner op. Altså alt sammen er ved at tøre op. Vores nye akquisition, Skarko Dartek, vi købte i slutningen af 2019, der oplevede vi jo desværre sidste år, at der frøs ting lidt til. Men jeg skal hilse at sige, at det har ændret sig gevaldigt her. Vi har oplevet, specielt hen over sommeren, en meget, meget, meget stærk efterspørgselsudvikling. Og sidder med den største pipeline dernede, vi har set på noget tidspunkt. Så det er enormt positivt. Og det passer selvfølgelig også godt i forhold til, at vi satser på hele recycling-delen. Vi er nu også begyndt at få folk på jorden i Marokko. Det har været svært, men nu er de der, og vi begynder at kunne lave service og sætte reservedele, sliddele på de anlæg. Det er ikke alle anlæg, der kører dernede hos vores kunder, men en hel del er kommet i gang, og nu begynder vi så at tage ordre dernede for, så det er meget, meget, meget positivt. Inden jeg giver ord til Morten, og vi drukner i tal, så tænkte jeg, så skal vi bare lige have en enkelt historie, der har med forretning at gøre. En af de ting, man jo så også oplevede under covid, som faktisk var ret interessant. I slutningen af 2019 fik vi besøg af en delegation på 6 koreanske ingeniører, som havde besluttet sig for, at de ville arbejde med Skarko på opførelse af deres anlæg i Korea. De var allerede store og har handlet lokalt. Men de har besluttet sig for at skifte til Skarko. Og vi rammer så selvfølgelig ind i, at det er en lang periode, som ryger ind i covid. Vi skriver en kontrakt i august måned i 2020 på opførelse af et stort anlæg midt i Korea. Og vi gennemfører faktisk hele shipment og får installationen, der er gjort både elektrisk og teknisk og mekanisk. Det kræver lidt karantæne for nogle af de mennesker, som vi havde. Vi brugte nogle af de folk ude i Asien, som vi kunne få der til, som vi normalt arbejder sammen med. Og så havde vi jo en helvedes masse kontakt via Teams og på andre måder, og kørte første beton den 9. marts i år, og kunden har så taget fuldt ansvar for sin fabrik her i april måned. Og det er en fabrik, som både leverer beton til elementproduktion, og det vil sige, at de har også fået leveret anlæg, som kører ind i deres elementfabrikker, og så også våd beton. Så en kunde, som vi faktisk har ret store forventninger til fremadrettet, de er enormt store i Korea, og de har været ret imponeret over, det at kunne lade sig gøre og gennemføre det her, uden at vi har haft nogen fra Forborg i Korea overhovedet. Så det var bare en lille historie fra covid-perioden, som for trods alt var positiv. Morten, over til. Hvordan er de første erfaringer, så kan du knytte en kommentar til det også eventuelt?
Kan du lige gentage, du faldt lige ud. Kan du lige gentage spørgsmålet? Ja, undskyld. Ja. Det var sådan set bare lige et spørgsmål til, nu har det så kørt i cirka 5 måneder, kunne vi se på i forhold til, hvornår det var blevet operationelt derude. Hvad er de første erfaringer så her, de første 4-5 måneder med anlægget derude? Ja, vi har en ekstremt glad kunde. Det har virkelig været et på alle måder et meget positivt projekt, selvom det selvfølgelig har krævet en del usædvanlige måder at gøre tingene på, og dem har været lidt bøvlet nogle gange, men det er gået helt vildt godt, og vi har en meget glad kunde, så vi håber på, altså snart vi har mulighed for at komme derud, så skal vi derud, både nogle af dem, som har været koblet på projektet rent teknisk, og også ledelse, og vi vil gerne videre med den kunde der, så snart det overhovedet kan lade sig gøre. Meget fint, tak. Ja, tak skal du have. Jeg ved ikke, Rasmus, om vi lige skal tage det ene spørgsmål, der er kommet ind omkring vores spanske afdeling, som Jens egentlig har været inde over. Ja, det var det egentlig, Jens. Altså, det var det, der hedder Skarco Dartek, ikke? Jeres spanske del. Jeg kan vel ikke sige så meget andet, end det, jeg sagde, at det er... Vi havde en ordreindgang i... jeg tror, i juli måned alene havde vi en ordreindgang, der svarede til halvdelen af budgettet for hele året for den virksomhed. Så det gik pludselig blev der travlt i fabrikken. Men vi har heldigvis en god kapacitet, og det er en meget fleksibel fabrik. Så det skal vi nok håndtere. Meget fint, tak. Godt. Jamen, over til mig, og så vil jeg forsøge at lade være med at drukne jer i tal, som Jens siger, men når det er et regnskab, skal der lidt tal til alligevel. Ser vi på Skarco-koncernen som helhed, så realiserede vi i første halvår et resultat på 7,6 millioner. Af det var der 4,1 millioner i andet kvartal. Det udgør en fremgang i forhold til første kvartal, hvor vi realiserede 3,5 millioner, og en tilbagegang fra første kvartal 2020, hvor vi realiserede 10,1 millioner. Der skal man huske, at i første halvår 2020 nåede vi endnu ikke at være så voldsomt påvirket af covid, som vi var i anden halvår. Vores EBIT-margin realiserer vi med 4%. 4,5%, nej 4%, som er op, og 4,5% i anden kvartal, som er op i forhold til 4% i Q1 2021. Stadig lidt under, hvad vi så i første halvår 2020. Vi har, som Jens sagde, været lidt påvirket af covid i første halvår. Men vi ser dog fremgang i forhold til både Q1 2021 og Q4 2020, hvor hvis man ser grafen i bunden af den her opstilling, jamen så har vi i hvert fald, som vi ser det, dannet en bund i Q4 2020. Og vi ser egentlig, hvis man kigger på det, at vi fra Q1 2020 til Q2 2020 havde et stort fald i omsætningen, samtidig med vores EBIT-margin også begyndte at falde. Begge dele er fra det punkt, hvor EBIT-margin fra Q4 begyndte at bevæge sig opad igen mod det, vi så i Q1, som er de niveauer, vi meget gerne vil tilbage til. Omsætningen i første halvår udgjorde lige over 176 millioner, lige over 90 i Q2. Det er en fremgang i forhold til Q1, og 2021 er en fremgang i forhold til første halvår 2020. Vi havde en indtjening per aktie på 1,85 kroner mod 2,72 i første halvår 2020. Vi går ind i andet halvår med en ordrebeholdning på lige over 76 millioner sammenlignet med 112,5 ved udgangen af andet halvår 2020. Jeg kan sige, det er et fald, men igen, den største del af faldet ser vi i concrete-forretningen, hvor Jens har forklaret, at vi på grund af de strategiske tiltag, vi har taget, der ser vi vores ordrebeholdning er lavere, men med større gennemløb af lidt mindre projekter i den del af forretningen. Så det er ikke udelukkende negativt, at vi ser en lavere beholdning. Vi fastholder vores guidance på 18-23 millioner. Jeg har skrevet her, at den er backend-loaded. Det er nok ikke nogen overraskelse for nogen, hvis man tager første halvårs indtjening på 7,6 millioner og holder op mod vores guidance. Men som Jens også siger, jamen, så ser vi en forretning med fremgang, og hvor vi egentlig kan se en stor del af andet halvår og føler os komfortable med, at vi nok skal ligge inden for vores guidance.
Ser vi på concrete-forretning, så realiserede vi et EBIT på 4,5 million i første halvår, 2,3 i andet kvartal. Både en fremgang i forhold til Q1 2021 og første halvår 2020. Også EBIT-margin ser vi fremgang på, dog ikke fra første til andet kvartal i 2021. Der er en lille nedgang, som primært skyldes, at den største omsætningsfremgang, vi har set her, er på vores anlægsprojekter, men også en fremgang i forhold til første halvår 2020. Omsætningen har vi set et lille fald på i forhold til 2020, igen relateret til den type projekter, vi gennemgår. Ordrebeholdningen på lige over 24 millioner er faldet i forhold til andet halvår 2020. Igen har vi været inde på det her med, at vores fokus på at være profitable i concrete gør, at vi har en lavere ordrebeholdning, men gennemfører mindre projekter. Det er den forkerte tryk på. Ser vi på Skago Vibration, så har vi også realiseret et resultat på 4,5 millioner her. 2,6 millioner i andet kvartal. Det er en fremgang i forhold til første kvartal, men en tilbagegang i forhold til første halvår 2020, hvor vi specielt i første kvartal for den her forretning kørte rigtig godt, og et niveau, som vi aspirerer mod at vende tilbage til. EBIT-margin på 4,7%, 5,4% i andet kvartal, er en fremgang i forhold til første kvartal, men en tilbagegang i forhold til andet første halvår 2020. I første halvår 2020 realiserede vi eller færdiggjorde vi nogle meget profitable projekter, som vi ikke har haft i første halvår 2021. Samtidig har der også været lidt lønkompensation inde i tallene for 2020, som gør, at EBIT-margin her er lidt højere. Omsætningen udgjorde 95 millioner, 48 millioner i anden kvartal, en fremgang i forhold til første kvartal 2021 og i forhold til første halvår 2020. Vi har en ordrebeholdning på lige omkring 53 millioner, sammenlignet med lige omkring 55 millioner for anden halvår 2020, så ordrebeholdningen for vibration ser egentlig fornuftig ud, og dertil kan man så lægge, som Jens sagde, at vi får særligt recycling-segmentet, og vores spanske forretning ser en rigtig god fremgang her i sommermåneden. Og så synes jeg, det er værd at bemærke, at med den lidt lange nedgang, der har været i vibrations EBIT-margin siden første kvartal 2020, er vi nu begyndt at se den vende tilbage og op igen mod, forventer vi, mod de niveauer, vi er vant til at se for den forretning. Ja. Tak. Nu mere, Morten, eller? Nej, det var det. Godt, skal vi lige hoppe videre til den. Godt, det er også Q&A-sliden her. Der kom faktisk et spørgsmål her i din gennemgang også, Morten, og det er måske mere den her, vi skal tilbage til, den her fordeling imellem, kan man sige, projekt og produkter, og så kontra serviceforretningen og after sales og de ting. Men det er jo sådan set det, der er illustreret her, hvis jeg ikke tager meget fejl med de gule og de mørkeblå søjler. Ikke? Ja, lige netop. Ja. Og ser vi overordnet på det, jamen, så ligger det et sted mellem 30-40%, omkring en tredjedel for den samlede koncern, som aftersalesomsætningen udgør. Der er så lidt forskel på de to divisioner, hvor andelen i concrete er større, mens den er en lille smule mindre i vibrationsforretningen. Men samlet omkring en tredjedel bevægende op mod 40%. Okay. Og når vi taler after sales, oplever I så, at der måske har været, kan man sige, sådan lidt, eller der kan komme lidt ketchup-effekt her, altså med noget med nogle ting, hvor der ikke er, hvad hedder det, har været mulighed for, kan man sige, levere den vedligeholdelse og lignende, fordi man ikke har kunnet komme på siten. Ser I lidt effekt der nu også? Ja, helt klart. Det er klart, når vores
vores kunder begynder at åbne op og begynder at bruge deres anlæg mere, end de måske har gjort de foregående måneder, jamen så følger der også slid på reservedelen med. Så derfor begynder vores aftersalesforretning selvfølgelig også at følge med op, som der kommer mere aktivitet i vores kunders forretning. Godt. Jeg ved ikke, om der er andre, der har spørgsmål, så er I velkommen til at stille dem i chatten hernede. Jeg kan se, at der er en, der skriver nu, men det kan være, at jeg kunne spørge lidt omkring det her, altså også lige omkring den slide her med jeres, du var lidt inde på det også, Morten, med jeres guidance, som vi fastholder for hele året, ikke på EBIT-niveau, og som du også siger, jamen, så er det back-end loaded, og det er jo sådan set det, der har været også jeres budskab, kan man sige, hele året, ikke i forhold til det her. Men sådan normalt, når I står på det tidspunkt her, hvor god visibilitet har I så på den resterende del af året? Jeg tænker også sådan historisk, kan man sige, ikke? Altså, vi har typisk rigtig god visibilitet på, når vi snakker store anlæg. Altså, men når man er færre af dem, så begynder det selvfølgelig at blive lidt kortere, man kigger frem i tiden. Hvis vi kigger på vibration, så er faktisk både hardware-segmentet, hvor vi leverer typisk ind til automobilindustrien, og også recycling. En stor del af recyclinganlæggene er ikke så store. De svarer faktisk i størrelse til det, vi leverer ind til automobilindustrien. Der har man ikke meget lang visibilitet. Der kan man typisk kigge en 3-4 måneder ud. Men nu står vi jo altså også her i september måned. Her kan vi godt se til vejs ende. Det ser fint ud. Altså hvad angår det her år, så har vi en meget god fornemmelse. Vi kan se det. Vi kan se, hvordan vi kommer ud til det her. Ellers ville vi jo heller ikke blive ved med at guide på det her niveau, hvis vi rent faktisk var i tvivl, om vi ville nå det. Så det føler vi os ret komfortable med. Men faktisk så er vi egentlig mest fokuseret på 22 nu. Se, hvordan det spiller ud og få første halvår i bøgerne. Ikke? Det er egentlig plus, altså der foregår også en masse strategiarbejde. Altså vi kom jo aldrig rigtig i gang med tilstrækkelig integration af Skargo Datec, før det hele lukkede ned. Og det vi gør nu, det er, at vi er i gang med at rulle deres produkter ud gennem alle vores salgskanaler, hvilket vi kun fik gjort i begrænset omfang. Det kan vi se, det virker. Altså der er, nu har vi fået alle trænet til at kunne sælge alle deres produkter på alle markeder, og det går faktisk godt med det. Så det har vi altså. Vi har mange markedsaktiviteter også. Der er stadigvæk en hel del messer og den slags ting inden for den her industri. Og de ser ud som om, de rent faktisk bliver til noget i år. Og der er vi ret aktive. Så vi skal ud og gøre det, vi havde håbet på, hvis vi gør for 12 måneder siden. Nemlig at vise, at vi er i den her industri nu og har nogle stærke produkter. Og det ser ud som om, det kommer til at ske. Der er lidt spørgsmål. En del af strategien her, Jens, er det også i forhold til aftersales. Der er en, der spørger lidt om I har en strategi om at øge andelen af den del, kan man sige, aftersales-markedet og service-delen. Ja, altså vi har jo talt om det før. Aftersales-markedet er jo vigtigt af to årsager. Den ene er i sig selv, at det er en vigtig del af forretningen. Lønsomheden er stærk i aftersales. Men rent strategisk i forhold til at komme ud til dine kunder. Altså for at drive aftersales og service, er du simpelthen nødt til fysisk at være der med høj frekvens. Og det, der sker, når du kommer derud, det er, at du får nogle andre dialog med dine kunder, du hører, hvornår de tænker nye projekter, og det fører så også til anlægssalg. Så rent strategisk er det ultra vigtigt, at man har en velfungerende service- og aftermarkedforretning. Og det var også det, der gjorde, at vi købte en lille aftersales-forretning, der lå, reservedelsforretning, der lå i Forborg her sidste år. Vi er klart indstillet på at købe flere, hvis vi kan finde nogen, der matcher os. Det er jo et specielt marked, som jo, der er både nogen, der arbejder med meget kurante varer, og så findes der en hel del kopiprodukter derude. Og når man er en originalproducent, som vi er, så er der grænser for, hvad man kan lykke at lave i det marked der. Så vi vil jo gerne sælge vores egen dele. Men kan vi finde det rigtige match, så er vi absolut åbne over for at købe mere op i det segment der. Super, meget fint. Jeg kan se, at tiden den er så småt ved at være gået, så lad os lade det være det sidste. Tusind tak til jer to, Jens og Morten, for at stille op her i dag til en spændende gennemgang, og held og lykke her med anden halvåret i hvert fald.
Og ellers så vil jeg sige til jer, der så og lyttede med, præsentationen her bliver som sædvanligt lagt op efterfølgende, hvis man vil gense den eller missede noget i den. Og tak så øvrigt også for en masse gode spørgsmål. Så med det, så vil jeg afslutte eventet og sige tak for det. Så tak.